Snørebåndene er bundet, og vanddepoterne er fyldt op, når 36-årige Martin Albrechtsen i dag skal løbe 34 km. Men det er ikke en helt almindelig løbetur, han skal ud på. Vi har startet den her indsamling, min bror og jeg, til knækcancer, fordi min bror jo desværre selv kæmper mod den her forfærdelige sygdom. Min bror og jeg har været glade for at bestige bjerge før i tiden, og det højeste bjerg, vi har bestiget sammen, det har så været de her 3.400 meter højt, så der synes jeg, det passer meget godt med 34 km. Thomas er ikke længere rask nok til at bestige bjerge, men Martin har et andet særligt håb for dagen. Det allerbedste, der kunne ske, det er, at jeg mødes med min bror på den afsluttende del af ruten, og at vi løber. Det er min største ønske for i dag, det er, at vi ligesom kan løbe sammen med mål. Om det så er 2 km, eller om det er 500 meter, det er fuldstændig ligegyldigt. Det handler for mig om at løbe sammen med min bror og komme i mål sammen med ham. Og målstregen, den er her. Den blå bro i Randers, hvor tvillingeparret har gået mange ture sammen som børn. Det starter, hvad kan man sige, hele cancerforløbet der i 2019. Han bliver opereret i starten af 2020, og det er en operation, der går godt. Men så går han jo selvfølgelig til tjek, bliver scannet igen, og så kan de se, at den alligevel stadig vokser, tumoren. Og det er selvfølgelig altid en mavepuster, og det har jo selvfølgelig været ekstremt hårdt for familien. Og nu er vi desværre, hvor vi er nu, hvor der slet ikke er noget at gøre. Det, jeg har fået at vide et par gange, det er, at det er maksimalt et år, han har tilbage. Derfor er det også vigtigt for Martin at samle ind. I starten var forventningerne dog ikke så høje. Jeg tror faktisk, man skal sætte et forventningsbeløb. Jeg sætter så 500 kroner der, så forventningerne var virkelig lave. Men på løbeturen er humøret højt alligevel. Imens Martin tilbage lægger kilometer, begynder familien så småt at stille sig klar ved målstregen. Alt går efter planen. Martin er nået frem til broen, hvor Thomas står og venter, så de kan løbe i mål sammen. Martin er træt, men så er det godt med et lille skub på vejen. Så kommer han dernede. Ja. Oh, yeah. Tak så! Yeah. Sådan! Hvorfor er det en programmer her? Okay. Er det fint for benet? Det er godt, at det er dig. Ja, tak. Åh, det er godt. Hvordan har benet det? Jeg er ret imponeret over, at min bror har sat det i verden, vil jeg sige. Også han har sagt, at det er for mig. Ej, nu, det er ikke lige noget, jeg kommer til at glemme sådan lige forløbet, tror jeg. Det tror jeg ikke, det er. Ja, det er godt. Ja. Jeg synes, det eneste, der kunne have været federe, det var, hvis du var løbet med hele vejen. Ja. Og det kunne jeg så ikke i år. Nej. Men det kan være, der bliver næste gang. Det må vi gøre en anden gang. Ja. Martin og Thomas får indsamlet over 43.000 kroner til knækcancer i Thomas' navn. Så det er med ømme ben og et smil på læben, at Martin tager hjem med sin familie. Jeg er bare helt ekstremt taknemmelig for de mennesker, der er gået ind og doneret. Altså, min bror skal ikke blive glemt. Det er det værste, jeg overhovedet kan forestille mig, det er, at man glemmer Thomas.